i det herrens år, 1807, stod vi nordpå fra havnen i Struer. Det var regnvejr og frost, cirka vindstyrke 20, og kursen var langt mod Luxembourg. Vores skib, det var flot, både sikkert og godt. Man havde vist aldrig sit magen. Pladsen var dårligt trang, 108 fod lang. Hendes navn, det var Maren af Skagen. Der var Kalle og Krene og Jens Christian fra Landum og Axel og Marius fra Hals. Der var Anton fra Glim, at de fuldsomme svin og et fyr, der hed Ulle fra Hals. Fra Carl Viggo var Bås altid vild med at slås og smukt tatoveret på bagen. Røde Kaj fra Blåvandsvug, alle tiders største vug. Han var skipper på Maren af Skagen. Der var 1000 tønder med saltet og silde. Der var 2000 tønder med øl. Der var 3000 glas med rød bider i dille. Der var 4000 barer af sølv. Og der var 5000 svin, lige så mange amfobin, så vi drak et par stykker om dagen. Der var 6000 æsker med krudt og kanister i lasten på Maren af Skagen. Vi havde sejlet 7 år, da det lige man kom, og vores gode gamle skib gik på grund. Vores besætning var der reduceret til 2. Det var mig og kaptajnens gamle hund. Og vesten fra Wien sang vores skib som en sten under boblen og højlig knægen. Da vi nåede bunden, ja, så druknede hunden. Ja, det sidste var mig.